man sige, hvor får man flest, the biggest bang for your buck, så at speak, ikke? Hvordan kan man gøre det bedst i forhold til, og det tror jeg bare, at nogle gange der glemmer folk bare at tænke, det må jo være flyrejser. Ja, præcis. Og det er derfor, det er vigtigt at sige, at sådan, i verdens henseende, så er flyrejser og turistflyrejser ikke en kæmpe spiller. Og jeg kan sige, når flere statistikker på, så er det også ud af, at hvor meget flyene så udleder, så er der faktisk også blevet mindre og mindre, men man kan sige, CO2 per passager per kilometer er faldet fra 360 gram i 1990 til 141 gram. Det er meget. Tænk mig så, i 1960 var det under 1% af verdens befolkning, der fløj i løbet af et år. Og i 2019 var det omkring i stedet mellem 10 og 15%. Det var lidt svært at finde ud af. Men betydeligt flere. Ja, så omkring 15 gange så mange, for det var under 1% før. Så omkring 5 gange så mange. Men udledningen af CO2 fra flyindustrien er kun steget 5 gange. Ja, okay. Så på trods af, at du har faktor 15 forøgelse i folket. Den trend bliver med at fortsætte, det kan jeg ikke sige. Så det er igen, det er rigtigt også, at jeg tror, da jeg så den her med, at faktisk, at den er faldet så meget, det kommer kæmpe overraskelse. Det vidste jeg slet ikke. Nej, det var så meget, at det er jo nærmest lignende, det sker på nogle grænser. Så meget, at man bruger accentuator i biler, så også så de skal få måske en bil fly. Så er det ikke det er vigtigt, det er vigtigt men det gør jo specielt Kina, USA gør det samme. Fordi der er sådan et restaurant, der er vigtigt, at alle Slovenien gør det. Man kan sige, der har jeg føler argumentet for altid, og sådan har været, at vi skal have fokus og så demonstrere, hvordan man kan gøre ting. Ja, så det er nemmere for andre folk at adaptere de strategier. Og der skal man så, der kan man så sige, at det var ikke så godt, det har vi af flyrejser. Og der kan man diskutere rigtig meget om, hvor meget... Let's go, bow, bow. Let's go, papa, bow. Let's go, bow, bow. Let's go, papa, bow. Let's go, bow, bow. Jeg tror ikke, at vi kan overbevise alle dem, der er rigere end Kina, om at de skal stoppe med at rejse med fly. Det tror jeg bliver svært at få det med på. Ja, nu bliver det rigere, og det er jo mulighed for det. Jeg tror, vi kan overbevise dem om, at de ikke skal rejse med. Ja, men det er måske også, altså, måske det med fly også kommet frem, fordi man føler, at det er nødt til at kontrollere det. Ja, vi selv står her og med energi og elvarme. Det er sådan en, altså jeg kan ikke huske tallet, men jeg tror, det er mere end 90% af verdens energiforbrug. Stadigvæk er det ikke mange udbrud, det er sådan ting. Altså fossile brændstoffer, det er jo en ret lille svindende del af verdens elproduktion, der er altså sol og vind i det er altså Danmark.